Så står jeg med Jonas Kamper og Jonas Boring, og I er tilbage og har først træningsdag i dag. Hvad er dine ambitioner for det her forår, Jonas Kamper? Jamen, først og fremmest gælder det om for mig at komme i topform og stå rigtig, rigtig godt og i en tilpas kampform, når vi skal møde Nordsjælland her den 20. februar. Så de næste par uger, det står med hårdt arbejde, og det er det, jeg fokuserer på lige nu i hvert fald. Og det der meldt ud til medierne, det virker sådan ligesom en rolig Randers FC-administration, der snakker om, når som sådan skal vi ikke ud og have nye spillere, fordi at dem vi har, dem er vi tilfreds med. Det må vel egentlig også være lidt fedt for jeres spillere at vide? Jamen, jeg synes egentlig også, at vi har sørget for det rigtige svar fra i sommer. Så vi kan jo ikke klage over vores position i ligaen, og vi ligger stadig med i pokalen. Så jeg synes også, at spillerne har bevist, at materialet er der til noget stort, og vi har lov til at drømme stort, og vi er med i der, hvor det er sjovt i begge turneringer, og det vil vi gerne fortsætte med. Og hvis vi nu kigger på ham, den høje, der står ved siden af dig, hvem er han? Jeg synes ikke rigtig, vi så ham sidste år, enten sådan lige til sidst. Jeg har set en rigtig, rigtig stor del til ham. Jeg ser ham heldigvis også privat, så jeg er noget blevet lidt træt af ham i efteråret, men der er andre på stadion, der har savnet ham og glæder sig til at se ham, og det gør jeg selvfølgelig også, når nu det er inde på banen. Og Jonas Boring, du kan da også godt blive lidt træt af kamper. Han har lige stået og joket med din bil. Hvad for en bil har du egentlig? Jamen, jeg har bare en lille Skoda. Det er klart, at kampen han kører en Audi A5, og det er svært at leve op til det, men han er også noget for sig. Når man så står og kigger på dig, og du siger en lille Skoda, så kommer man til at tænke lidt på Hightower i politiskolen. Sidder du også om på bagsædet og kører? Ja, det er sgu lige før, men jeg har fået lavet sådan en specialtid foran, så jeg kan sidde der, så det er ganske udmærket. Man må også sige dit efterår, det var ikke helt fantastisk. Det var fantastisk på den måde, at du nåede at komme tilbage og komme i kamp. Hvad er det, du ser frem til her i foråret? Jamen altså generelt 2014 skal et eller andet sted bare glemmes for mit vedkommende. Jeg havde nogle problemer med mit hoved, og lysken har drillet rigtig meget, så det er ikke noget, jeg husker tilbage på med glæde over 2014. Så det er klart, at som Kamper også siger, så skal jeg koncentrere mig om at komme i god form, og det skal jeg selvfølgelig alle sammen. Men kenderne, der er stor konkurrence, og jeg vil selvfølgelig gerne spille fra start, ligesom alle andre. Så det gælder også om for mig at være i rigtig god form, når vi starter op, så det er det, jeg koncentrerer mig om. Peter Christiansen, vi har lige stået og set den første træning. Det er altid dejligt, når spilleren kommer på græs igen, kan man sige, selvom det er kunstgræs. Hvad er det, vi skal se frem til i Randers FC-regi her i foråret? Ja, vi skal se, om vi kan fortsætte de takter, som har ligget til grund for de præstationer, vi har lavet hele efteråret. Og der vi står og tror på, at vi kan, og så vil vi udfordre, og vi vil forsvare den placering, vi har nu, så godt vi kan. Og så kan man så sige, at også igennem længere tid, så er det en proces, der har været løbende. Man har kommet meget mere i boldbesiddelse osv. Man har faktisk hele tiden formået at lave lidt om på den måde, man spiller på. Vil man lave mere om, eller vil man prøve mere eller mindre at stabilisere det, som vi har set Randers FC, de kan nu? Nej, vi skal ikke revolutionere noget nu. Vi skal arbejde videre med de ting, som vi har sat i søen, og som spillerne de har taget godt til sig, og som vi også har set en klar fremgang på en del parametre rent faktisk. Så nej, det er det fortsatte arbejde på den del, og med det, vi har allerede i gang i, som skal forfines og som skal modelleres en lille smule her de næste 2 måneder. Og så et spørgsmål for fansene, fordi det er altid sådan, når de tænker på, kommer der nye spillere i det her transfervindue til Randers FC? Nu er der allerede kommet en jo, Joel Allansson, som vi fik i december måned, som har haft sin første træning i dag. Og det var tiltrængt i forhold til midtbanepladserne og det puslespil, der er der, hvor vi måske antalsmæssigt i hvert fald måske har været lige på det mindste. Jeg kan ikke udelukke, at der sker noget, men jeg kan heller ikke love noget. Godt nytår så. I lige måde.